Man kan nogle gange lokke dem ned ved at lægge sig ned. Lemcha! Lemcha! Her i landskabet, der har vi vores besætning af får gående. Det er en gammel fårrace. Man kalder den egentlig for klitfår. Men oprindeligt så var det den gamle danske landracefår, som var vidt udbredt i Danmark. Fåret havde været i Danmark helt tilbage fra stenalderen af, og har været rigtig vigtigt husdyr. Det er en bevaringsbesætning, og det er det, fordi at det netop er en race, som man ønsker at bevare for eftertiden. De får, vi har her, det er resterne af en besætning, som var ude på Hulsig Hede, altså ude på Skagen Odde. Og så derfor kalder vi de her får for Hulsig Hede får. Hvis ikke du har været her, så er de kommet herover. I sådan et område som det her, på et landskabsmuseum, der har man brug for at bevare markerne og landskabet åbent, så det ikke gror til i høj græs og træopvækst. Så fårene går her som landskabsplejer og giver god baggrund for planter og giver gode forhold for specielt den lyskrævende, den lysåbne natur.